og velkommen. Det her er et shopping haul, fordi at jeg var ude i Storcenter i går og lagt køretur. Synes jeg selv i hvert fald. Og så fik jeg lige et par ting. Jeg fik for det første et rigtig langt bælte. Her til at lande på gulvet. Og så bliver det tykkere og mindre. Og det har kostet 130 kroner. Står der. Ja. Okay. Så købte jeg en kjole. Sådan en sommerkjole. Men ellers så var det forkert. Sådan der. Så det nu. Vi har sådan nogle dipsedutter, og så er sådan her. Og den er også købt af Nielsens. Og den har kostet 250, mener jeg det var. Yes, 250. Og det står hernede. 250. Og så købte jeg også noget mere af Nielsens, og det var sådan en trøje her. Med alle mulige dutter, og så er der rigtig flot grøn. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Og den har kostet 200 kroner. Det står hernede. Jeg skriver sådan, hvad det har kostet bagefter, når filmen er færdig. Så skriver jeg lige, hvad det koster. Så ja. Men så må jeg have det godt indtil at... nej. Ved du hvad? Vi ses.